alle rødgrøder, det er Peter her, og Hido, Hido, for det er Hido, Hido. Hido. Og vi spiller et adventure map, som vi har fået, som spørger, eller Kasper har skrevet til os, som vi ikke godt vil spille, som jeg tror han har lavet, og han hedder Gaming med Kasper, en YouTube-kanal, der er et link i beskrivelsen. Og det, som det kommer til at handle om, nu læser jeg op, hvad det er, ja, det er BAD episode 1, nu læser jeg op, hvad det er, at det, hvad der sker af spændende ting i det her. Dette er den første bane i BAD-serien, som handler om, at du skal udforske og overleve alle mulige udfordringer, som du kommer i din vej, så du kan komme væk med livet i behold. Det er det, jeg prøver at sige. Hvad BAD står for, folkens? Det ved vi ikke. Det kunne vi ikke finde ud af. Det kunne vi faktisk ikke finde ud af. Vi brugte 10 minutter fra video på lige at finde ud af det. Ja, og det gik ikke. Og det, vi blev enige om, at det var badende aber... I dragter, ja. Ja, okay. Hvor kom det der i fra, egentlig? Det er lige meget. Godt så. Kan vi lukke døren bag os? Er det ikke sådan? Jeg kan kun sove om natten. Oh. Okay. Scheisse. Hvad er der i kisten? Der er uld i kisten. Jeg har taget en uld. Tryk her, når du er vågnet. Okay. Oh. Hvad skete der? Skete der noget? Kan du ikke høre det? Nej. Skulle det ske noget? Kan du ikke høre, hvad han siger? Nej. Har jeg downloadet noget forkert? Har du aktiveret texture packen? Ja, det skulle jeg meget gerne have. Prøv lige at tjekke. Jeg har hørt, at han fortalte sådan... dramatiske ting. Det var meget højt, jeg kunne ikke høre det. Det skulle jeg da mene. Tror jeg da... Vi skal i hvert fald skynde os ud, sagde han. Men skal den ikke... Hvad er det, den skal stå på? Vælg ressourcepack, er det den skal stå på? Den skal stå til højre. Nå, den skal stå til højre? Ja. Hvorfor kan man så ikke vælge standardtingen, den skal være væk? Den skal være der. Det er sådan... Kan jeg høre? Nå, nu kan jeg høre noget. Du lever. Gudskelov. Der er sket en hel masse forfærdelige ting her i laboratorium. Men ja, jeg skal nok forklare dig det hele. Bare tag hen til computeren, så vil den teleportere dig hen til mig. Men skynd dig. Skynd dig. Løs. Oh, hvad gør de der? Ikke en skid. Oh my fucking god, no. Rip. Godt så. Og det her det er meget nemt på at kunne have været fejl. Høj. Høj, jeg er ikke god til sådan noget her, jo. Høj, hvad der. You can't do it, you can't do it, never mind. Jeg har fået en uld, kan jeg sætte den? Da-da-dum, da-da-dum, da-da-da-da-dum, fail. Okay. Wow, jeg tror faktisk ikke, jeg vil klare det. Okay. So close. Er det et lille hop eller et stort hop her? Det er begge dele på en gang. Det var fun. Goddammit! Altså... Kom! Den her vej. Så hopper det her. Og så hopper det her. Og så hopper det her. Og så hopper det her. Har jeg nogensinde fortalt dig, hvor meget jeg hader dig? Nej, kom! Velkommen til testpersonen. Mit navn er CTTTTI7150. Jeg er hovedcomputer i dette facilitet. Og mine opgaver er at teste de forskellige... Ja, det er fint, T. Du skal ikke, og jeg mener ikke, teste i dag. Du skal bare sende 67 hen til mig. Så teleporterer 67 hen til HQ med det samme. For at gøre denne ordre, skal jeg anmode om adgangskode til overskrivning af standardprotokollet. Mia nummer 50. What the fuck? Jeg er sådan helt i chok.
Jeg håber ikke, jeg aktiverer igen. Og så kan jeg fortælle alt, hvad der er sket. Men skynd dig. Kan vi ødelægge snoren, så det ikke oh spiller igen? Oh my god, man! Oh, please ikke spille igen. Nej. Okay. Vi skulle trykke på knappen. Tryk på knappen. Du! Okay, vi ses. Hej! Hallo! Velkommen yes. til Nesliste til Hercules Laboratoriumerne. Livs former 0. Udgangen 0. Hemmelige projekter kvalificeret. Den robot stammer godt nok meget, hold da kæft. Det skal være en software opdatering på ham, det er helt sikkert. Hold da op. Hvad står der? Hvilerum. Lad os chille. Den kop. Jeg tager lige kop sodavand. Hvad står der? Kemisk prøver. Hej. Jeg følger for vi er rundt. Hvad kan står vi... der her? Der er en lever der. Den gjorde ingenting. Godt så. Hvad var det? Okay, der var, andet, der var et eller andet, der faldt og eksploderede på samme tid udenfor. Det lød underligt. Der er potions. Water bottle. Jeg deler lige det hele. Yeah. No. Fuck you. Hvad står der her? Laboratorium. Okay, her tror jeg, der er gået noget galt. Der er en creeper. Lys! Okay. Cool. Potions! Vand! Her, tag en glas vand. Er det sjovt? Nej, jeg vil ikke have. Hvad står der her? Opbevarings... Opbevaring. Der er en kasse! Der er en brun uld! Au! Oh, fuck! Hej! Hey, I'm friendly, friendly. Yeah, friendly, friendly! Vi mangler faktisk noget mad. Yes. Der står der aktiv og for rapportør, hvad? Arkiv for rapporter. Hvad står der? Sluk og tænd. Tænd. Hvad tænder vi? Jeg tændte et eller andet. Fint. Super, we did it. We did it. Programmeringsrum. Projektorrum. Jeg skal lige se, er der sådan et hemmeligt? Nej, man kan fem. Er der en hemmelig? Det kan godt være. Nej. Nej. Det skal ikke. Så mange knapper. Oh my god. Buttons. Hvad står der? Logbog. Logbog. Oh. Jeg redder alle idioter på stedet. Nu har jeg forklaret for femte gang, at det nye biorum ikke er lille nok. Hvad lytter de? Nej, de gør ikke. Nu skal jeg ud ind i gangene, så den våben kan komme igennem. Og det skal jeg forklare til Simon, og derefter alle vores arbejdere. Den eneste person, som har gjort, hvad der bliver sagt, er Martin, men han holder et eller andet skjult. Men jeg ved ikke, hvad det er. Måske er det bare så. Man kan ikke høre det her. Fuck. Eller alle samtalerne med idioterne, som gør mig tænke på Martin. For han er den eneste, som faktisk gør, hvad der bliver sagt. Let's be play. Nå, men jeg logger ud. Vi ses. Bye bye. Hvor lød du livstræt. Hold da op, mand. Hvor er der brug for ferie? Ui, okay, lys. Let there be light. Hvad med? Armor. Haps, haps, hov. Nej, det er fint. Svig. Sådan er det. Når man selv slukker håndtagene ned, så... Skide godt. Hey, prøv lige at hive håndtaget på siden der. Der var en dør, der åbner. Åh, det var den der dør, der åbner, eller hvad? Tada! Okay, hvordan ser jeg ud? Du er amazing. Good. Jeg har fået lyserød uld nu. Og oh, god, hvad skal vi bruge det her uld til? Pædekontor. Det er mit kontor! Hej. Hvad var det, der stod? Pædekontor. Pedelkontor. Åh, oh, for helvede, pedel. Goddammit. Same shit. Ja. Ja, tag noget armor. Ja, tag noget Peter-armor. Pedel-armor. Fuck you. Hvad er der her? Er der noget inde i ovnene? Nej. Nej. Okay. Jeg er ved at fare en lille smule vild her. Ja, jeg ved. Jeg tror, vi skal den her vej. Are you sure? Der er der ikke, jeg ikke været derinde. Computerfiler. Oh. Item frame. Okay, cool. Kan vi få sværet? Det. Altså, det der inde i, er det, den er placeret på. Look. You got it. Godt så. Tag den med. Okay, det er min gave. Her har vi været før.
Ah, så vi gik den vej derned. Okay, nu prøver vi at gå den her vej. Jeg er lidt i tvivl om, hvor fuck vi er. Ja, okay, nu går vi ovenpå. Så er vi der, hvor vi var til at starte med. Selvfølgelig. Ah, okay. Skid. Oh my god. Hvad står det her? Udgang! Godt så. Yep. Jeg må gætte, vi skal ikke smadre det. Der har faktisk ikke været stået sådan nogle regler, når man er kommet ind, hvad man må og hvad man her. Ikke må. Hiv i det. Jeg tog håndtaget. Jeg åbner et eller andet. Der er her. Du åbner her. Du åbner her. Hva? Der står der herinde. Der står mange ting. Jeg har fundet et eller andet uld. Hvad står der her? Stemme. Stemmer. Kevin. Han er 10. 71. 50. Martin. Kasper. Simon. Lydmester. Tak. Kevin. Historie. Hjælpskrøstræk Kevin. Et eller andet historie. Eller... Ja, det er bare hvem der har lavet den, ikke? Jeg har taget det uld, der var der. Jeg samler på uld. Jeg har sådan 4 stykker uld nu. Yes. Er det det samme herhen? Nej. Okay. Hvor skal vi hen? Lad os kramme højre væg. Ej, jeg ser det Johns kontor. Og tænd. Bog. Stop. Logbog. Okay, jeg tror det skal. Oh god lag. Yep. Oh god lag. Jeg kan ikke stå. Yep. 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 Oh. Wow. Jeg har prøvet at få fat i det. Kom. Det er timer nu. Big Boss. Ja, du ved, jeg har været her og alle vegne. Kan du høre det der? Ja. Arbejde. Men hvorfor hastede han samtidig med mig? Vi har en problem. Nogle er slavet, og nu er politiet på vej til at hente dig. Men jeg har en plan. Hvad skal vi gøre? Nu kommer de og anholder mig i her hemmelige facilitet. Og hvor skal jeg gøre mig selv? Ubag og hår. Du ved, hvad er det her? Du skal finde 4 håndtag i dette sted for at kunne fortsætte dit eventyr. 4 håndtag, okay. Du skal have lukket det sted ned, og det første du skal gøre, er at skaffe alle folk og personale væk. Derfor, igennem den hemmelige dør ved X-gangen, hvorpå du derefter forsejler hovedindgangen med noget til en ting fra ladet. Hvorefter du overgiver dig til myndigheden. Wow. Jeg kunne lige plane ind til slutningen, hvor jeg skulle løbe af trammer. Jeg vil sgu da ikke rådne op i en fængselscelle som en eller anden forbryder. Hvis jeg må tilfælde. For at komme væk, skal du aktivere 4 håndtag for at åbne en hemmelig væg i X-gangen. De 4 håndtag gemmer sig rundt på Herkulus. Hvis du har brug for hjælp til at finde disse håndtag, kan du... Bland videre i... Okay. Jeg går i gang med udfærdplanen, men vi har stadig ikke fundet fange 11. Klemmer. Jeg havde bare en ligegyldighed lige nu. Nå ja, forresten. Før jeg klemmer det, så skal du... Fuck, hvor de lyder livstræt, mand! Jo, er du med? Ja, jeg kan ikke stå. Hej. Der er en pil. Det er den sidste bog, jeg gav dig. Den. Har lokationerne til de der 4. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde dem selv? Vi har aktiveret nogen jo. Jamen der står sådan hints, der står ikke direkte... Nå, kan du så ikke læse hintsene? Fordi det, jeg læser helvede stiver. Super, okay. Venstrehåndtagene. Et sted John holder af, som alle bosser også har. Et sted John holder af, som alle videnskabsfolk har. Et sted, hvor man har informationer. Et sted. Og sover bliver skyllet væk. Yes. Det aner jeg ikke. Super, let's just look everywhere. Yes. Der var ikke noget her. Fuck you! Der er et håndtag. Jeg tænder bare lys. Hvad hed det her sted? Værelse 2. Værelse nummer 1. Værelse nummer 2. Værelse nummer 3. Oh my god. Der må være et eller andet på et tidspunkt, hvor man tænker... Logbog. Okay. Back. Så gik det i stå igen. Okay, det går hurtigt. Wow, det her det føles virkelig mærkeligt. Det må altså, du nok sige. Snak med sig selv. Vel, hvor skal jeg starte? Det ved jeg ikke. Nå ja, jeg kan starte med min første dag på det nye sted. Yes.
I dag der fik jeg lov til at hjælpe John med en ny opgave. Fuck. Ja, skal nok hold on, John er. I need to fix that. John look er away. Tops assistent her i Ramit. Ellers ikke det. Nej, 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 du skal lige kigge væk. Jeg skal lige op og fikse det. Okay. Tilbage til hold on. Opgaven, jeg snakkede om før. Look away. Jeg skulle bruge mig til at skabe en ny katalysator til et forsøg. Og det gik helt fint. I dag er så fint, jeg fik lov til at være med i forsøget. Forsøget foregik i glasbus. Nothing to see. Jeg har ikke gjort noget. Forsøgslokale nummer 301. Nope. Der var en mand i glasbordet i runden, da jeg kom ind. Da jeg kom ind, sagde labyrinten, at han var dømt til døden på grund af, at han havde dræbt og derefter hygget sig med en kvindelig turist. Og det var vist også efter den ordre, som han sagde. Men ja, tilbage til historien. Vi i 5 minutter, før ham, og så startede det. Og... Hvad er det, han snakker om? Jeg har ikke hørt det. Jeg kan heller ikke følge med i det der. Okay, lige meget med de der logs der, det kan jeg slet ikke helt... Oh, billede, det ser forkert ud. Nej, okay, det kan jeg ikke. Jo, man kunne ikke gøre noget bag. Ah, men de der logs, jeg følger slet ikke med i dem. Ja, det er bare sådan... Prøv at høre, hvis I kan snakke med en lille smule begejstring i jeres liv, så kommer hvilested. Et sted, hvor man finder hvile. Der er en lever herinde. Der er også en kiste herinde, hvor jeg fandt mere uld. Der er en logbog, jeg ikke tør at trykke på. No! Jeg synes bare, vi skulle gå afsted. Hov, nu når du var gået i det der game noget der, kan du så ikke lige give os noget mad? Nej. Anden logbog. Nej, ikke anden logbog, løb! Hvor er det? Vi skal finde det håndtag. Her, der er et håndtag her. Hvad? Det skal du ikke... Den skal ikke pege denne vej. Okay. Fixed. Det er fixed. Godt så. Han snakker stadig, at han skal vente herhen. Og bare løbe hurtigt forbi. Løb. Luk døren. Sikkert meget vigtigt for historien. Ah, men jeg gav... Prøv at høre. Jeg tænker kun på at komme ud. Det er det, vores mission var, så fuck alt andet. Jeg vil gerne vide, hvad det er store. Hvad står der her? Delabæ. Hvad står Celabæ? Ja. Celle 17... Nå, hvad står der nogle af de andre hints for at finde nogle af de andre håndtag? Sted John Holley, som alle bosser også har. Sted John Holley, som alle videnskabsfolk har. Et sted, hvor man har information. Et sted, hvor sårer bliver skyllet væk. Ja, et sted, hvor sår bliver skyllet væk, der vi fandt i baren. Mm. Og så det der, et sted, hvor man har information, og det der arkiv, der fandt jeg det håndsag derinde, som jeg har trukket i. Ja. Så et sted, John holder af, som er en videnskabsfolk, og det her, det er et laboratorie, er det, ikke? Så det nej, det der, det er celler, vi er inde i lige nu. Nå, okay, så... Hey, det her må da være noget, videnskabsmænd holder af, kemirum. Kemisk arkiv, okay, der må være en lever herinde. Der er en kasse, med ikke noget i. Kemisk arkiv, er der mere... Ja, sagt lidt. Det er der et håndtag. Hey, der er også noget her. Hvad står der her? Forsøgsrum. Ah, her der er noget. Okay. Nej, jeg kan snart ikke spande det her. Det kan jeg heller ikke. Det er derfor, vi skal bruge. Jeg har tændt dem, så åbnede de op, sådan til der er guldbar. Det var det. Var det her, vi kom ned? Eller hvor fuck er det her? Laboratorierum 2. Det lyder rigtigt. Så kemiske katalysatorer, holy shit. Ja, der var gul uld. Hvor kæft, jeg har fundet meget. Jeg fandt en liv. Ja, jeg fandt en. Okay. Nice, mand. Så mangler vi en. Ja. Hvad var den? Og hvad et sted, det? Som John har lagt, som alle bosser også har. Så det må være det der Big Boss kontor, vi fandt. Var der også et håndtag der? Et hvad? Et sted, som John holder af, som alle bosser også har. Det må være deres eget kontor, ikke? Jo. Det var Big Boss, ja. Jo. Har vi taget den lever? Ja, det mener jeg. Så burde, hvorind vi skal hen, være åbent. Hvad er det, der åbner sig? Kan du aktivere 4 som så åbne en hemmelig væg, hente i X-gangen. Hvor fuck er X-gangen? Det er et godt spørgsmål. Let's look. Lad mig tro i rum 3. Okay, jeg tror, vi skal nedenunder igen, for vi har faktisk tjekket alt heroppe. Ja, sure. Ja. Så er teleporteren, okay. Ja, lige præcis. Nu er jeg hernede. Hvad står der? Hvilerum. Det er jo ikke noget. Har vi været? Der er ingenting her. Så er der en gang kemiske den her. Kemiske prøver.
Der har vi også været. Jeg gider ikke gå ind i de døre, vi har været i. Aktiver. Og der har vi også været. Og det er her alarmeskiltene. Jeg har stadig skiltet på dem. Og her har vi også været. Her har vi også været. Hvor fanden er X-gangen? Okay, der er en hel masse håndtag her. Forsøgslokale 302. Hey, jeg har fundet en trappe ned! Hvem står der? Mødelokale? Ah. Oh my... Kontor. Holy crap! The whole new... World. Oh my god. Jeg synes en ting, at det mangler, det er... Nannas kontor. Jeg har fundet lille uld nu. Hvad fanden skal yes, kontor. Jeg har spørget... Hey! Hemmelig væg! Okay, det er der, den åbnede sig. Så eller hvad? Jeg vil lige kigge rundt i kontoren først. Der er en jeg har fundet på, en røg, blok af guld. Blok af guld. Fuck. Kom du til at placere den? Hero, jeg skal bruge en pickaxe. Har du fanget dig selv? Nej, men vi skal have den med. Oh my god. What have you done? I don't know. Skaff mig en pickaxe, Ivo. Ja, okay. Og skaff os noget mad. By the magic of Hero, suddenly he went into god mode and suddenly and whoosh, apples flew out of Hero. Oh my god, what a mystery. Hvad var det, jeg skulle have? Pickaxe, yes. Og pludselig fik han en pickaxe og hakkede guldet og gav det til Peter. Og så pludselig forsvandt pickaxen igen. Sådan helt mysteriøst. Oh. Oh nej. Fuck. Der er ikke nogen CD i den her. Nå. Videre. Okay. Det var da underligt, det der skete lige der. Hvor kom alle de ting fra? Nej, logbog. Jeg trykker ikke på flere logbogs. Jeg nægter logbogs. En ting, jeg synes, det mangler det her adventure map, ikke? Det er sådan noget med sådan en hemmelig væg i malerierne, og sådan et eller andet med, at der var en regel om, at man godt må smadre en bestemt farve uld, eller sådan et eller andet. Men, det er det hemmelige rum, ikke? Hvordan skal vi nu? Nej, det er ikke det hemmelige rum. Det tror jeg sgu ikke. Er det ikke? I X-gang? Det er der ingen X-gang, det her. Er det et X? Det er et kors. Jamen, der er den... Okay, fuck this. Let's go. Der er også veje rundt om her, nemlig. Så det her top assistens laboratorierum. Det lyder meget fancy. Der er nyt hoved. Giv mig. Hvordan er det, man tager de der? Jeg har fundet vand. Jeg har fundet cyan uld, det skal du nok tage. Jeg har tændt et eller andet her nu. Jeg har tændt noget mere. Jeg tænder noget hele tiden. What have you done? Jeg har tændt en der. Den er tændt. Men så vi har kun fundet to, eller hvad, siden der står skilte, når de er tændt, åbenbart. I have no idea, my friend. Prøv lige at komme herhen. Der var et eller andet øl lige nu. Jeg tror, det her er det hemmelige rum. Måske... Er det det hemmelige rum? Nej, men det der. Look. Noget, der bare går væk. Og så var der sejren uld i den der. Sejren, mand. Vi har meget uld. Der er ikke noget her. Videre. Da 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 god damn it. Jeg kan ind i den. Jeg åbner lige den her, hold on. Okay, der er ikke noget herinde. What are you doing? Nothing. så op igen, I guess. Op igen, ja. Okay. Jamen, der okay. Må der være et stort stil, der hedder X-gangen. Her har vi været. Projekter fucking rum. Og den var jeg gik lige præcis. Projekter fucking. I'm... Og den er også tændt, den her. Okay, alle levels, jeg kender. Hvor jeg er helt rundt forvirret. Where am I going? Yeah, I don't know where you're at, man, bro. Men jeg prøver lige at kigge alle mulige steder. Panik! Jamen, hvad er det ude? Jeg kigger lige på den igen.
at komme væk fra Hercules. Stedet hedder Hercules. Skal du aktivere fire håndtag for at åbne en hemmelig væg henne i X-gangen. De fire håndtag kan man så rundt på. Hvad videre i bogen? Har vi ikke været alle steder? Der er et håndtag på hver af de fire etager. Vi har kun fundet tre etager. Jamen okay, vi har været helt nede, der har vi fundet et håndtag. Vi har været her, der er også et håndtag. Vi har da været... Hvad er det der? Et hul. Okay. Ja, ja. Get over here. Hammanama. Går vi op igen? Finder vi garanteret ud af det, jeg... Der er håndtag. Det er ikke det, der virker. Wait, hvad er det, der sker? Det er noget lys eller sådan et eller andet. Jeg tror, den var redstone. Det er malammer, han lavede. Har vi lavet den? Har vi været den her vej? Ja, vi har vist været den her vej. Ja, ja, vi har været her. I don't remember hey, this. Hey, X-gangen! Haha! Hva? Found it! Oh, please don't. Hey. God damn it! Hallo. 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 Sådan checkpoint. Der. Nu burde det virke. Yes, jeg fandt dig. Okay, prøv at sige noget til mig. Ja. Enten vil du ikke snakke med mig, eller så virker mikrofonerne ikke. Jeg tror, vi har snakket den sidste mulighed, sådan at ikke for at skade mine egne følelser her. Ja, okay, ikke mere joken, okay. Det passer bare godt til fuck dig, ikke mere joken. men vi har ikke så meget tid, før Simon spurgte den her samtale. Jeg vil advare dig imod Simon, for han er ikke alt... Fordi han siger noget. Hvem er Simon? Meget gerne vil Simon siger noget. Fordi du er modstandsdygtig mod Bat, som er en slem... Gør lige vel til at kigge op i luften, sådan den stemme kommer. Sådan den kan smitte endnu flere personer. Nu. Jeg bliver nødt til at gå nu, men lige det sidste råd. Stol ikke på Simon. Godt, så snakkes vi ved igen. Vi ses. Okay. Jeg ender episoden her, fordi nu er den også 27 minutter lang. Tusind tak, fordi I så med, folkens, og hvis I kunne lide videoen, så giv videoen en like, fordi Hugo, han hygger sig. Hvis I gerne vil se mere Adventures Map, nu spiller vi det her færdigt, selvom at jeg elsker logbogs, eller noget. Ellers så gå ind på vores Facebook, og så send links til andre Adventure Maps, I måske gerne vil se, og så... kan vi lige kigge på det? Giv videoen en like, og hvis I ikke allerede subscribe til Rødgrød, så subscribe! Hej!